debatten. Aftenens tema omhandler den meget omtalte eventyrrejse, som nogle pædagogstuderende i sidste uge afbrød på 8 unge mennesker. Det har i ugen optaget de fleste af landets pædagoger og har samtidig skabt en diskussion blandt fagfolk inden for arbejdsfeltet. De er ikke helt enige om, hvor man skal lægge sit fokus, når man planlægger sådan en aktivitet. Vi har derfor inviteret 3 eksperter i studiet, som alle har en holdning til netop denne form for aktivitet. Velkommen til ekspert i dramapædagogik Brian Way, ekspert i æstetisk virksomhed Malcolm Ross, og ikke mindst ekspert i ekspressive bevægelser Rudolf von Laban. Men det er ud med Rudolf von Laban, men for at forklare, hvad det er, du kritiserer. Ja, det kan du da lige tro, jeg vil. Altså, jeg mener bestemt, at der er alt for lidt bevægelse i de opvarmningsøvelser, der bliver brugt i det her eksperiment. Det altafgørende for mig er, at der er fokus på spontanitet, kreativitet og ekspressivitet. Det er jo vigtigt at skabe sådan en tillid til sig selv og til rummet og til hinanden i sådan nogle dramaøvelser. Ja, altså, det er vigtigt, når man arbejder med menneskets udvikling. Ja, det vil jeg til dels bakke op om, fordi jeg er enig i, at hvis man, at det giver god mening, at jo mere tryg man er, jo bedre leger man også. Og vi ved jo alle sammen godt, at det er i legen, at mennesket er det mest skabende her lavet. Det ved jeg nu ikke rigtigt, hvad du skal sige til os. Jeg mener, at mennesket i sig selv har den skabende kraft. Det er, når man leger. Når man bruger ekspressive bevægelser i opvarmningen, så sker der simpelthen det vidunderlige, at hver enkelt får øje på den rette følelse. Ja. Jamen, du forestiller dig det. Hvis ikke man ved, hvad det er, man skal give sig til, hvad det er, man skal klippe fat i her laberne, så tror du så ikke, der vil være en lille bitte chance for, at der er nogle af deltagerne, der vil være en smule generende? Jo, det kan da godt være. Men så er det jo, at man skal bruge det, man nu til dags kalder icebreakers. Icebreakers. Ja. Ved du, hvad icebreakers er? Ja, breaker er sådan noget. Ved I ikke, hvad det er? Nej. Så skal jeg prøve at vise det. Det handler om... Ja, lige ved. Det handler om at rydde isen, så at sige. Så hvis vi kender kæden... Nej. Kender ikke kæden? Det er mig måde. Kom, vi laver kæde. Ja. Vi siger goddag. Så siger vi goddag den næste. Goddag. Goddag den næste. Goddag den næste. Og så skal vi den vej? Ja. Ja, okay. Forstår I det nu? Ja, det var meget sjovt, men jeg ved ikke, hvad skete der? Jamen, forstår det ikke. På denne måde kommer vi i fysisk kontakt med hinanden, uden at have fokus på de andre, men har fokus på sig selv. Ja, præcis. Man skal have fokus på egne evner og muligheder. Man skal træne sanserne hver for sig. Denne det kommer først senere. Hvad siger I til det? Jamen, nu står jeg lige her og tykker på det, jeg siger. At I lægger meget fokus på det enkelte, og det er simpelthen også godt nok. Men min gode ven, Swakowski, han vil jo sige, at man i den her æstetiske proces, som det her er, der er de andre altså også vigtige i produktionen, fordi de andre skal der til for at opnå den her æstetiske fordobling. Så hvis I to nu vil prøve at hoppe ind og rolle og ud og rolle og være nu vil og reflektere lidt over det, så vil I opleve og opdage det rum, som legen skaber, legens potentielle rum. Jamen, det er jo det rum, de allerede har skabt ved at sige det i denne rundkreds. Det må du da forstå, Rush. Ja, det er rigtigt. Det med rundkredsen, det er mit andet kritikpunkt. Nej, nu må du holde op. Det er det, for man må på ingen måde opmuntre til bevægelser. Det må man ikke. Jamen, jeg vil sidde i den rundkreds, så er der jo risiko for, at de bare kopierer hinandens stive bevægelser. Der sidder nogle i stive bevægelser, så bruger de ikke deres egen fantasi. Uanset hvad, så vil udviklingen altid starte en egen person. Uanset om du får inspiration eller ej. Kan du forstå det, Laban? Men så forsvinder spontaniteten jo.
Rush, dit lille barn. Ja, Hvad mødtes der? jeg synes, det var velfortjent. Altså, det der med spontaniteten, ikke også? Du opdager jo stadig egne evner og muligheder den vej igennem. Altså, du træner jo sanserne, du træner fantasien, det fysiske jeg. Ja, og så 4 mere. Det bliver simpelthen for landet, Laban, og man mister koncentrationen, Laban. Kan du forstå det, Laban? Nej. I bliver nødt til at forstå, hvad jeg mener. I bliver nødt til... Altså, hvis I nu prøver at bruge jeres fantasi et øjeblik, Ja, det kan vi godt. og følge jeres impulser og bevæge jer spontant. Ikke noget med at kopiere. Prøv. Hvad fanden? Bevæg jer. Jeg ved ikke, Bevæg jer. I må ikke kopiere. Men det kommer jo ikke bare af sig selv. Jeg bliver simpelthen nødt til at gribe fat. Hvad laver du, David? Hvad laver du, David? Jeg bliver nødt til at have noget håndværk at gribe fat i, før jeg kan udføre. Du får ingenting. Jeg bliver nødt til at afbryde jer, for vi har fået et sikkerhedsspørgsmål. Det er Morten fra Jyderup, der spørger. Nu har I diskuteret længe. Ser I nogle gode ting til sådan en eventyrrejse, som kan bruges i hverdagen i institutionerne? Ja, hvad blev det sagt? Men wait, hvad lavede du over ude på gulvet? En isoleret sindssyg. Nå, men det der var, det var Morten fra Jyderup, der havde ringet ind til en eller anden mand og spurgt omkring, om man kunne bruge det her ude i institutionerne på en eller anden måde. Og det vil jeg jo mene, man kunne. Ja, må jeg tage den? Nå. Ja. Altså, jeg kan jo se store fordele ved netop at bruge sådan nogle øvelser ude i institutionerne. Altså, især hvis man bruger min ressourcecirkel. Fordi uanset hvilken øvelse man benytter sig af, så vil man træne personlig udvikling inden for de 7 ressourcer. Og man kan jo netop indføre det i hverdagen. Fordi der ikke nødvendigvis skal være noget produkt. Der behøver ikke komme noget produkt ud af det. Det er skide smart. Jamen, det er lidt af den der med der ikke er noget produkt, det giver jeg dig ret i, fordi det ville være smukt, hvis vi ude i hverdagen kunne gribe impulserne, som vi nu ser rundt omkring i hverdagen, madpakker eller et eller andet, og omsætte det i en æstetisk proces til et udtryk. Og selvfølgelig igennem leg med pæren, det kunne være en TikTok. Men, fordi at... En TikTok, ja. Fordi hvis man gør det, så træner man. Nu mere man gør det, så træner man også sine delkompetencer. Og for eksempel nogle håndværk, man kan få det i kassen, som man næste gang har lidt mere og ude ikke med, ikke? Så lejen er klart en vigtig proces. Processen bliver det ret i. Fordi, ja, jeg er jo ikke enig i det, at lejen er det vigtigste proces. Jeg siger bare, ja, det er der man kan. Ja. Der er 3 vigtige ting at huske, at man skal have med. Nu er jeg spændt på, hvad du siger. Bevægelse, bevægelse, bevægelse. Der er ingen, der endnu har taget skade af at bevæge sig. Så bare husk på, at det handler om, at mennesker skal udvikle sig, og at processen i sig selv er udviklende. Skideværmeproduktet. Jeg siger bare, kom i gang ud i en situation. Det er det, du siger. Nu skal jeg ikke mere i denne omgang. I denne i aftenens 3 eksperter nok ikke. Men det lader til, at der er enighed om, at det er processen og ikke produktet, der er det vigtigste. Det var debatten for denne gang, så ved i næste uge, hvor vi har endnu et spændende emne på programmet. Men Andersen er. Han er rar. Jeg forstår det. Han er rar. Det synes jeg, han er. Nej. Der er en skammel herude også. Super. Det er godt. Sluk på fjernsynet. Den der, hvor jeg lige...